Mit navn er Inger, og det er mig, der har skrevet bogen The Moonfisher af Café in Christiania. Min baggrund er, at jeg var med til at indrette og åbne Café Moonfiskeren i 1975. Og stedet har en lang historie, som var ved at gå i glemmebogen. I 2015 der udgav jeg den første bog om moonfiskeren på dansk. Ideen var selv at fortælle vores historie, før nogle andre fandt på at gøre det. For at få flere vinkler på fortællingen, kontaktede jeg nogle af de folk, der var med dengang. Og fik lov til at lave interviews med dem. To af fortællerne, Malle og Peter Thiel, er ikke mere iblandt os. Jeg ved, de er meget savnet og ære være deres minde. De andre fortæller, Anna Ida, Julie Kyl, Marianne Lehner, Erik Sløjfebinder, Trine Sørensen er med her i dag. Også to af de nye mundfolk, Luna og Rikke, sagde ja til at blive interviewet. Tak for jeres tillid. Imellem vores personlige fortællinger, så flettede jeg noget af Christianias historie. Og i flere omgange har jeg siddet på arkivet i Fredens Ark og bladret i gamle ordkløver og sparet med arkivar Ulykke. Uden fotos ville bogen ikke være det samme. Den første fotograf, jeg samarbejdede med, var Susanne Mertz. Hun har taget mange skønne foto, både fra fester og fra det daglige liv på Moonfiskeren. Hun viste mig sine foto, og det blev startskuddet til at arbejde med bogen. Susanne sagde også ja til at tage portrætter af de interviewede. Også Niels West var sød og lader mig bruge sine foto. Niels, der igennem mange år altid har været på pletten og dokumenteret Christianias historie gennem både film og foto. I anledning af Christianias 50-års jubilæum udkommer den nye mundbog på engelsk med en indledning om Christianias historie i pixieudgave. Hensigten er at give folk, der ikke kender Christiania, en kort introduktion. I den nye udgave af Moonfiskerbogen er Susannes og Niels' foto suppleret af foto fra andre fotografer. Der er foto taget af solvognsskuespiller og handyman Olaf Luffe Petri. Ham, der var initiativtager til at lægge marmorgulvet herinde. Han havde altid sit polaroidkamera ved hånden. I ved, sådan et kamera er den type, hvor foto kommer ud med det samme. Tak til hans datter Anna Trylle for at lade mig bruge den. Og vores genbrug til Rom, der dengang boede i Nissehuset på den anden side af Fremtidsgården, var også flittig med kameraet. Han lavede noget, han kaldte fotodagbøger. Så var der vores ølmand Bent Ole, der hver morgen leverede øl for kiosken i Prinsessegade. Han viste sig at være en habil amatørfotograf. Tidligere om morgenen, før folk vågnede, gik han rundt på Christiania og fotograferede dejlige stemningsfulde foto af mennesketomme gader og huse. Og jeg har en hilsen med for Bent Ole. Han kunne desværre ikke komme i dag. Fotograf Svend Erik Sokkelund tog lysbilleder, der blev til små reklamefilm, der blev vist i byens lys. Filmerne blev vist som forfilm i biografen her ved siden af byens lys. Keder kæresten dig, så gå på Moonfiskeren, som det hed i filmen om Moonfiskeren. Og lysbillederne er nu scannet og med i bogen. Og fra England kom i 70'erne Mark Edwards. For at vise vennerne i London, hvad der foregik på Christiania, begyndte han at tage foto. Og Mark var stamkunde her, og han har lavet nogle fantastiske farvekollager for Moonfiskeren. Mark udgiver selv bog, og i næste uge så præsenterer han den på galleriet. Fotograf Camilla Krøyer har selv kommet her på Moonfiskeren, og hun står sammen med Susanne Mertz for de nye foto af de nye måner. Og det er også Camilla, der har taget det flotte forsidefoto. Fotograf Jo Sten har igennem årene taget mange foto, både på Christiania og på Moonfiskeren. Det var et chok at få at vide, at Jo for kort tid siden har forladt os. Ære være Jos minde.
Men tekst og foto skal bindes sammen, og det har både med den første og nu med den her bog været min ambition at bruge en professionel layouter. Og jeg var så heldig, at dygtige Ida Elisabeth sagde ja til opgaven. Hun har virkelig gjort et flot arbejde med at få tekst og foto til at spille sammen. Hun har gennemtænkt hver side, så fotografierne bedst kunne præsenteres. Hvorfor nu månebogen på engelsk? Det har været en gammel drøm for mig at få bogen oversat. Og vi har lige været igennem en periode, hvor mange af os havde mere tid, end godt er. Det kan man lyst til at forsøge. Hvor svært kan det være, tænkte jeg. Men jeg skulle blive klogere. Der er meget, der skal tage stilling til. For eksempel, skal kælenavne oversættes? Og hvordan oversætter man så sløjfe? Og hvad med hashhandler? Er det en drug eller en dope dealer? Og så videre. Mine danske veninder, søstrene Karen og Anna og deres kusine Rachel i England, de sagde ja til opgaven med at oversætte bogen. Og Anna vil om lidt fortælle om, hvordan det var at sidde med oversætteropgaven. Og skulle nogen have lyst til at købe den, så sidder Nicoline, eller de står. Yes. Og Jens er klar. Og der ligger nogle bladre eksemplarer heroppe. Så vil jeg bare sige tak, fordi I er kommet. Og tak til Café Mundfiskeren for støtte og for arrangementet i dag. Og tak til Bevar Christianiebogen for støtte. Og tak til Christianshavns lokaludvalg for tilsagn om underskudsgaranti. Håber I får et par gode timer.